spansk server. Hvad? Sagde du, jeg spiller i en spansk server? Nej, jeg siger, det er fint nok. Knapper dem. Jeg skal lige skrue lidt op, for din fucking stemme, det er så fucking lavt. Selvom den er på 105. Bøsse. Snakker så lavt. Jeg har været Trump, sko. Ja, hva? Vandt han? Nej, han vil ikke noget, men... Jeg forstår ikke helt deres pointsystem lavt. Det er noget med, at hver stat har nogle forskellige, sådan mandat-agtige. True. Jeg har jo så langt jeg godt gået med, men det er noget med, at hvis de rammer 270, så har man vist vundet at forlade dem. Jeg er ikke lige helt med på, hvordan det fungerer helt præcis. Al, nu fucker min... Nu er den der fucking mus på skærmen. Ja, det er ikke godt. Det er sådan, det er, når man... Hvad gør jeg, for det kommer væk? Luk spillet, start igen. Jeg kan ikke spille med det her, det er lort. Sådan er det jo. Sådan er det jo, sådan er det jo, skal lige... Ja, så kommer jeg ind, og så er du død. Sådan er det jo, skal lige... Så... Ja, jeg genstarter lige spillet. Ja, det tror jeg, der kommer skyden ned fra. Easy kommer ind igen. Easy, sådan er jo forskellige. Heller forskellige. Ush. Easy end igen. Ikke dø, please. Kommer nu. On the way, motherfucker. Okay, get to.
tæt på. Åh, tæt på. Hvor er de henne? Jamen tak, kom nu. Jeg er død. Ja, det gør wow. Jeg har ikke andet end en crossbow. Han er nede. Der er mere. Pas på. Ja. Hello, my friend. Where are you? Upstairs, mate. Oh, okay, my friend. You want to see this one, my friend? Look at this. Oh, you dead. You're so dead. It was a cat farm. I baited you. Oh my god. Or to my guard, you so bad. They get a good day. Get a good day, my friend. Troll you. Or to my guard, you are so bad. Of it, one, then. No. They were in. They're in, huh? Oh, okay, man. Oh my god, you're so bad. You're so bad, you fought for it. Oh my god, you're so bad, get a good day. Oh, so damn it. Oh, hell well, man. Easy, get a good deal. Nå. Lad os gå ud. Kig rundt. Vi lige have bossen med, jo. Nå, ja. Hvad var det, der var der? Var det spækket? Jeg gemmer mig som en kujon. Al, der er nogen, der skyder af dig. Guarda mai carte, io sono parte. Stai clear. Fuck, we get good at them hot them there. Oh, ja, vi gjorde det rigtigt. Oh, Henrik. Oh, Henrik. Jeg hader dig så mange gange, nogle gange. Det er fordi, jeg har fucking Crown and King, så jeg skød én gang, og så per automatik, så trykker jeg på reload, så hopper jeg ned og knæpper mig. Okay. Jeg kunne ikke gøre en skid. Jeg havde også med at knæppe mig. Og han havde spænding på, han mistede 4 skud. Når det er 20 sekunder. Ja.